Hej og velkommen til den mærkeligste video, for det er den første video, jeg nogensinde har lavet. I dag skal vi spille noget Fortnite. Helt lonely, fordi jeg ikke har nogen venner, jeg har bare ikke nogen venner. Og foregår den første video lidt mærkeligt, går væk, Lauke. Så spiller vi noget Super Build Rank. Det er mærkeligt at spille. Det er normalt rank, meget bedre. Jeg vil gerne lige højere end Golded. Så ja, nu er det gode spørgsmål, hvad vi skal lave. Hvad fanden? Lauke? Emil, altså fra skolen af, han har et Jetty som ven. Jo, prøv at se. Jo. Ja, for jeg har Emil. Så lige nu, så pt. Venter vi. Drop some funny drop. Og I skal huske at gå ind på Chillmouse Gaming og subscribe. Ja, jeg giver lige, vi lægger et shout-out til Chillmouse Gaming. Subscribe til ham. Yeah. Ja, det er ikke så, at man skriver det til Chillmouse Gaming, så hvis I skal finde hans kanal, så lad mig skrive det. Skriv Chillmouse, som en normal person vil skrive det. Nå, men nu er vi så on the Iceland. My English is pretty good. And we knocking ham her manden. Sådan Lauke, prøv at lov at han hacker. Gå væk. Ja. Dope nok. Ja, husk lige at like og subscribe videoen. Hvis I ser den helt til slut. I vinder et shoutout, hvis I ved hvilket ord jeg siger til allersidst. Og skriver hvad I sagde i kommentarerne. Eller skriver hvad jeg sagde i kommentarerne. Ja, hvis lige Kasper med. Hvad så, røvhul? Kasper? Skal vi lidt op? Hvad så, røvhul? Jeg optager ligesom. Nå, optager? Ja. Min første video, det er mit første game. Ja, jeg optager YouTube. Nå. Jeg optager sgu Twitch. Nej, Lauke har lige stoppet mig. Så du optager bare en video på bare på telefon, bare sådan har 3 hænder og bare sådan filmer med din telefon imens du spiller, bare sådan. Altså jeg kan selvfølgelig alle kan høre, hvad du siger lige nu. Alle mine max helt følger, fordi der er ikke nogen der subscriber til mig nu. Ja. Jeg tror i hvert fald ikke. Jeg skulle ikke lige kigge. Ja, lige meget. Kasper, har du egentlig en Google account? Ja? Har du egentlig en Google account? Nej. Hvis ikke, så skal du subscribe. Jeg har sagt, folk de skal subscribe. Det jeg hører dem, der er professionelle, siger, at man skal subscribe. Kasper, watcher du mig lige nu? Ja, jeg er i gang med at watch dig. Jeg er i gang. Kæft, hvor sindssygt. Watcher du mig, eller? Ja, nej, ikke endnu. Jeg er i gang med at komme ind. Jamen, delle, man. Altså, Lauke, han watcher mig ikke. Han er delle. Det var bare lige min ven, der lige skulle spørge mig om noget.
Men nu så tænker jeg beklager nok, hvis det er lidt højt. Det er første gang, jeg har ikke lige tjekket lyden inden. Så nok lige skrue lidt ned, hvis det er højt. Når videoen er slut. Jeg har lige fået at vide af min ven, at der kommer min første subscriber nu. Banger, så du er sindssygt til at køre. Ja, jeg ved godt, jeg går. Jeg skal kigge om til Lauke. I need some rotate thing, so I can rotate. Så er Lauke, eller hvad? Nej, det er fordi Lauke han sidder ved siden af mig, vi skal sove sammen i dag. Nå. Har du Sindssygt. skrevet T? Ej, hvis jeg ikke gør min YouTube-kanal op, det skal jeg lige gøre det efter den sædvanlige kommentar. Nej, det kan godt være, at jeg gør min YouTube-kanal op, eller? Er Lauke, der har valgt hjælp dig med at få YouTube-kanalen? Ja. Kom så. Så er det. Bro, tror jeg har der ikke engang. Altså, sådan han har kun én sved. Hvad? Sådan du svedede engang. Nej, jeg sveder det engang, og jeg sveder rigtig meget. Jeg sveder faktisk ret Nå, meget. har du en medaljon? Næh, jeg tænker, jeg skal hen og skaffe en. Pizza. Mamma mia, pizzeria. Der er kun så få. Ja, nu er der ikke Hvordan flere. Jeg skulle lige til at sige, hvorfor har du 150 HP? Men det var fordi, at hvad hedder det? Det er på grund af din shield der. Din ekstra shield. Der døde bossen lige. Det lyder lidt som et skilleshoe. Bossen har det godt nok noget skilleshoe. Er du ikke ham med medaljonen? Mærkeligt. Kæft, han er omvendt sutsko, hvis han ikke har en medaljon, altså. Ja. Det er kun... Vent, Altså, jeg kan ikke engang se, hvor medaljonen er henne. Nej, jeg ved nok godt, hvor han er. Altså, jeg kan ikke se medaljonen cirklen. Nå, på mærket? Ja. Jamen, jeg ved godt, at han står i FK eller et eller andet sted. Ja, nok bare sådan. Prøv at se, han har sættet dem her, så han ikke kan komme ind til ham. Han er nede i Walton lige nu. Ja. Så nu er også. Ja. Nå, det er nogen, der bruger den der bot dernede fra, tror jeg. Bot? Nedefra? Bot, hvor de kan... Nå. Under jorden. Ja, sådan, så kan du komme under jorden ved en eller anden bok, og så kan du ødelægge hele Walton under... Bro. Ja. Ingen har set den komme. Nej. Det var den eneste, der har set den. Ret meget komme. Nej. Ja, det er altså, jeg vidste godt, det kan ske. Ja, men man ved jo godt, det gider ske, men altså, man ved bare ikke, hvordan han står. Ja, man ved bare ikke, hvornår det sker. Oh my god, min rank virker ikke. Lauke, kan du se, der er sket sidst? Skal vi ikke spille build? Jo. Jamen, det er jo build, det her. Bedre, hvis vi spiller build. Skal jeg ikke bare tage en normal til at starte med? Ej, nu kommer jeg kun... Jo. That kind of candy. You have 90 seconds to name 10 animals that start with the letter C.
Altså, Nå ja, du skal lige... Ja, jeg går væk din omvendt sko. Jeg snakker bare altid Lauke. ja. Ja, jeg skal spille nu. Ja, jeg skal spise den. Skal du Jeg spille skal nu? spise nu. Ja, jeg skal spille nu. Jeg skal Sindssygt, spille nu. Lauke. Kasper, Jeg skal spise. Kasper Jeg skal skal spise. spille nu. Ja, jeg skal spille nu. Nej, jeg skal spise. Vi ses! Gider han ikke at spille med dig? Jo, men han skal spise. I think you are gået forbi den. Det er nok fordi jeg ikke har uploadet nogle videoer, Lauke. Så derfor, så tænker jeg, at jeg stopper videoen nu. Tak fordi I så med. Vi ses.